Denne video præsenteres af Check-in.dk. Undskyld, det er HIK TV. Tak. Vi har lige et par spørgsmål her. Ja tak, danske. Nu har du her på de sidste par udebaneture sørget for de point, vi har fået. Sig mig lige, hvordan er det, du gør? Jo, tak. Tak for spørgsmålet, Ingemann. Her kommer så svaret. Jeg prøver jo at lave det, der hedder et Superliga-setup, som matcher jeres forventninger, mine forventninger, klubbens forventninger og hele byens forventninger. Og det har kostet blodsved tårer og adskillige 1000 kroner. Men jeg kan understrege, det har kraftedeme været det hele værd, mand. Superliga, og det var så danske.